Så er vi klar til at se på den grafiske side af vandret addition, og dermed også den grafiske side af vores markedsefterspørgsel, hvordan den bliver til ved at tage Jespers efterspørgselskurve, vandretaderet plus Sara, og så få den samlede efterspørgselskurve herover. Så jeg har forberedt det hele bag mig her, og helt optimalt vil det være, hvis du lige får muligheden for at skrive det her ned først, lige da der er et overblik over det, lige sidde og kigge på det en gang, sidde og gøre dig nogle tanker, inden jeg bare kommer med alle mit input. Så i og med, at vi har det her som et online kursus, så kan vi faktisk få endnu mere læring, end hvis det havde været et fysisk fremmødekursus, hvor du skulle sidde og skrive ned, mens jeg forklarede. Så nu vil jeg gøre det, at jeg går ud af billedet et øjeblik, for så står jeg nemlig ikke i vejen for min egen tegning. Så har du mulighed for at sætte videoen på pause, så du kan se hele det her dejlige billede. Sid og tænk over det, sid og skriv det ned, og når du så er klar til at høre min forklaring af det, så trykker du play. Men du får lige mulighed for at skrive det ned først. Godt. Så nu vil jeg antage, at du har haft mulighed for lige at sidde og kigge på det, tænke lidt over det, og sammenligne det med spørgsmålet, altså det matematiske spørgsmål, som vi var igennem i sidste spørgsmål. Så lad os tage det fra en ende af. Vi har en efterspørgselskurve for Jesper, der starter i 400, og det ved vi, fordi den inverse funktion b-værdi, altså intercept, hedder 400. Så falder den med en hældning på minus 2. Det betyder, at hver gang vi går 1 ud, så går vi 2 ned. Det vil sige, at den ender i 400 divideret med 2, det vil sige, at den ender i 200. Så man kan sige, hvis man skal maksimere Jespers efterspørgsel, jamen, så skal man minimere prisen og jævnføre law of demand, negativt hældende, jamen, så er det, Jesper efterspørger absolut mest, det er, hvis prisen er 0, så kan man komme helt op på 200 i efterspørgsel. Kigger vi på Sara, så ligger hun langt længere nede. Hun har en invers efterspørgsel, der starter i 100, falder med en hældning på minus 1. Så 1 ud, 1 ned, 1 ud, 1 ned, 100 divideret med 1, det er selvfølgelig også 100, så hun ender i 100. Metoden vandret addition hedder vandret addition, fordi man lægger værdierne sammen derude af den vandrette akse, og det udgør så den samlede funktion. Så hvad efterspørger Jesper maksimalt, plus hvad efterspørger Sara maksimalt, må give, hvad den samlede maksimale efterspørgsel er, altså de 300 herovre. Det var dem, vi fandt, da vi lagde b-værdierne sammen på de ordinary funktioner, hvis du kan huske det. Der sagde vi 200 plus 100 giver 300. Så langt, så godt. Så lad os se. Når det er, man laver vandret addition, så ved man jo, at i priser fra 400 helt ned til 100, der vil markedet bestå alene af Jesper, fordi Sara efterspørger først ved priser under 100. Og det viser man herover i den samlede funktion, ved at fra 400 helt ned til 100, der har jeg lavet den rød, der er det samlede marked, lige marked 1 eller Jespers marked. Så fra 100 kroner og nedefter, jamen der gælder den her vandret adderede funktion, som vi fandt, nemlig den blå kurve, som er fundet ved vandret addition af den røde plus den sorte. Så hvordan kan vi så se det vandret addition? Jo, det kunne vi se ved, at 200 plus 100 gav 300, altså vi adderer ud af den vandrette akse. Så hvis man skal dele den samlede funktion op, som jeg gjorde hernede, så udgøres den altså af det øverste stykke, ren Jesper, og det nederste stykke, den adderede funktion. Og der, hvor den skiller, det kan du enten opgøre på p-aksen, altså y, eller q-aksen, altså x. Hvis du opgør den på y-aksen, eller p, så gælder det, at ved priser over 100, der er den røde, og priser under 100, der er den blå. Det er det, vi skrev før, over 100 rød, under 100 blå. Hvis du opgør det på q-aksen i stedet for, så var det de 150, vi fandt der, altså q-knæk. Og der sagde jeg sætningen tidligere, tag ligningen med den største konstant, den røde, og sæt den lige den mindste konstant, 100, som kommer derfra. Og dermed fandt vi de 150, altså knækværdien. Bemærk lige, at de 200 hernede, de fremkommer jo, hvis man forlænger den blå herop. Nu har jeg ikke tegnet den ind, for den er ikke gældende i det interval, men hvis jeg nu lavede en stippet linje derop, så er det derop, den skær på den lodrette akse. Altså det er den her intercept. Og dermed kan vi sige, at vi har svaret på spørgsmålet, ikke? Fordi der står illustrer og skitser efterspørgselskurven for Sara, check, Jesper, check, og den samlede, check.
Det er ikke sikkert, at du til eksamen bliver bedt om at illustrere alle tre. Det kan godt være, at de eksempelvis kun beder dig om at illustrere den her, og så behøver du ikke at vise de to andre. Så hvis det er, at man kun bliver bedt om den, så ved man jo, at den med den største konstant er den, der er gældende først, og efter knækpunktet, der er den samlede gældende. Og den samlede knæk er ikke så svært at finde, for det er bare de to b-værdier, når q er isoleret, altså 200 og 100 lagt sammen, så finder man den der nede. Så her i denne opgave har jeg taget, hvad jeg vil kalde det mest omfattende eksempel, fordi så har vi alt med. Hvis man kan lave alle tre, kan man jo også lave den her only. Så afhængig af, hvordan eksamensopgaven er formuleret, jamen så skal du altså enten kun lave den her, eller muligvis lave dem alle tre. Se, sådan en opgave her kan altså både være stillet grafisk, og dermed også teoretisk, men den kan også være stillet matematisk, og de to ting hænger sammen. Hvis vi nu skulle have forklaret det her ud fra ren teori, grafisk forståelse, jamen så skulle vi have tegnet den her tegning faktisk bare uden tal, og så sagt, at der hvor den første kommer ned til den næste, det er der hvor knækket sker, og skulle man lave sådan en stiplet linje hen, at det så er 100, det er jo ligegyldigt, det kan være 100 i denne opgave, det kan være 50 i næste opgave, og alle mulige andre tal. Så det afgørende er ikke, kan man sige, at det giver præcis 100, det afgørende er, at man ved, at der hvor ligningen med den største konstant kommer ned til den anden, er det det, der svarer til knækket, det er derfor de 100 går igen her. Og man ved, at den samlede starter der, hvor den øverste starter. Det er derfor, de 400 går igen derop. Så jeg har brugt lidt ekstra tid på at lave den her tegning. Det håber jeg, at du sætter pris på. For jeg tror på, at en god tegning er lige god forståelse. Hvis du også har mulighed for lige at sidde og tænke lidt over det her. Sammenligne grafen med vores udregninger fra sidste spørgsmål. Men det var altså den grafiske gennemgang af vandret addition, markedsefterspørgsel.